Hovedspørgsmål. Er Tea Party-bevægelsen en ny vej for republikanerne? Hvad står Tea Party-bevægelsen for, som underspørgsmål? Tea Party har en række punkter, hvor de markerer deres politiske ståsted. Deres kandidater Crystal O'Donnell har en reklamespot, hvor hun siger: nej til statslige hjælpepakker, nej til underskud til offentlige budgetter, nej til Obamacare. Tea Party ser det som noget forkert, at staten blander sig i ting, hvor den overhovedet ikke har noget at gøre. De vil tilbage til den revolutionære idé fra 1776, hvor statens eneste opgave var at organisere et forsvar og regulere handlen mellem delstaterne. For Tea Party er det af største vigtighed, at det vigtigste er, at statens opgaver bliver formindsket mest muligt, at de næsten ikke er der. Så staten er meget lille. Nærhed og den individuelle frihed, altså mennesket, som er frit og individuelt, er meget gode og store værdier over listen hos Tea Party. Hvilket jo netop er argumentet for, at staten ikke skal blande sig i borgernes varetagelse af deres sundhed, fordi at det er op til borgeren selv, det er frihed, det er individet selv. Sådan, det er det, de står for. Set fra Tea Partys synsvinkel har demokraterne med Obama i spidsen været med til at bringe USA ud i et økonomisk kaos. Med store offentlige underskud, hjælpepakker til bilindustri og bankvæsenet, er USA på vej imod afgrunden. USA bevæger sig i den forkerte retning. For Tea Party står demokraterne for en umulig håndtering af krisen. Næst værst er de moderate republikanere, som samarbejder med demokraterne. Så ja, Tea Party'erne kan ikke så godt lide demokraterne. Disse udsagn er understøttet af bilag 3 og også et selvvalgt bilag, der hedder Vi nærmer os revolutionære tilstande. Det næste spørgsmål: hvordan gik det til midtvejsvalget 2010? Altså ved midtvejsvalget i Delaware i 2010 vandt Crystal O'Donnell ikke et sæde i senatet. Hun vandt dog opstillingskandidaturet over Michael Castle, hvilket der viser Tea Partys bevægelsesstyrke. Altså på trods af at republikanernes partitop bakkede op bag Michael Castle, formåede Crystal O'Donnell at samle flere stemmer bag sig. Hun har fået en række af de konservative republikanere, som i frustration og utilfredshed ikke længere var tilfredse med Michael Castle, til at stemme for hende. Altså der var mange, der syntes, at Michael Castle havde været det der for længe. Han havde været sådan repræsentant for længe, og at han var blevet sådan kommet mere over det demokratiske side. I mellemtiden O'Donnell meget, meget over i den anden side. Det modsatte Michael Castle, som ja. Ved det egentlige valg i kongressen tabte Christine O'Donnell til Chris Connors fra demokraterne. Som man kan se her for eksempel, alt det mørkegrå betyder, at man har flertal. Vi kunne for eksempel tage, vi kunne tage alderen. Her, alt det mørkegrå, det er jo aldersgrupper, og der har Connors vundet klart, og så er det kun 65 år over, hvor hun har flertal. Så har vi race. Der er det 51%, der stemmer på O'Donnell, som er hvid, og ja, alle de andre som afrikaner og latino og asiater, de stemmer vist mest på Connors. Og man kan se helt op til 93% stemmer på Connors, når det gælder afrikanere. Og ja, så var der også det er flere mænd, der stemmer på O'Donnell, end det er kvinder. Men altså stadig, mænd og kvinder stemmer stadig mest på Connor. Det er bare mest, ja. Men ja. Så kan vi tage. Men det er i hvert fald både bilag 4 og bilag 5, som er de der tabeller, men det er også bilag 2, som fortalte lidt om det der 2010 og Michael Castle, hvad der skete der med det der. Så har vi diskuteret, hvad har Tea Partys bevægelse gjort for republikanerne.
Altså, siden 2009 har politikerne fra Tea Party siddet i Washington som repræsentanter for republikanerne. Disse repræsentanter og andre med samme idéer, altså sympati for samme idéer for Tea Party, står for, altså dem, som har den samme mening som Tea Party, har siden da været i stand til at dominere republikanernes politiske dagsorden. Altså, de er kommet mere og mere ind på republikanerne. Altså, de begynder at styre mere. Ikke blot lokalt, men også nationalt. De har i en vis forstand betydet, at lovgivningsarbejdet i Washington er blevet handlingslammet gennem de sidste 3 år. Og altså, hvordan kan man forstå ved det? Altså, hvordan kan det være med det der med handlingslammet? Altså, det er fordi, at republikanerne har flertal i repræsentanternes hus. Det er en af kongressens kammer. Der er 2 huse, du ved. Dermed kan love, som skal vedtages, nedstemmes i dette kammer af republikanerne, fordi de er flertal. Sådan. Det betyder, at republikanerne har mulighed for at forhindre et hvert lovforslag, som Obama måtte komme med. Fordi der er 2 huse, de begge to sådan skal være enige eller komme på hinanden, men den ene, der er flertal over. Ja, de vil ikke sådan rigtig komme på kompromis, fordi det der Tea Party, og ja, de vil aldrig sådan samarbejde med demokraterne. Så. Altså, det betyder, at republikanerne har mulighed for, ja. I 2013 i oktober blev forbudsstaten sådan lukket. Republikanerne kunne ikke stemme for budgettet, før Obamacare blev fjernet eller udsat. Obama gav sig ikke. Det betød, at staten ikke kunne betale, hvad den skulle. En betalingsstandsning vil være næste skridt, hvis det kom så vidt. Det gik cirka 3 uger, før situationen blev normal. Dette eksempel viser meget godt, hvilke indflydelse Tea Party har fået for republikanerne. For nogle politikere fra Tea Party er næste skridt at overtage magten hos republikanerne, for på den måde at forberede sig til præsidentvalget i 2016. Så ja, de vil gerne have virkelig magten, sådan at de virkelig kan få magten til næste valg. Tea Party har fået stor indflydelse på republikanernes politik. Måske mere end man havde regnet med. Og det her bilag, det er det ene af fra, vi nærmer os revolutionens tilstand, som nævnt tidligere, og den anden er, at Tea Party ønsker magten i partiet, som også er et selvvalgt bilag. Så er der konklusion. Er Tea Party-bevægelsen en ny vej for republikanerne? Ja, man kan godt sige, at Tea Party-bevægelsen har ført til en ny vej for republikanerne. Eller en ny måde at føre politik på hos republikanerne. Det kan man, fordi med de standpunkter, som Tea Party står for, er ekstreme i forhold til de traditionelle politik. Altså, de har jo nogle standpunkter, de står for, de der republikanere. Men Tea Party er bare meget mere ekstreme i forhold til sådan nogle, de står for, som at fjerne Obamacare og sådan noget. Det er bare meget ekstremt. Og også måden, de fører politik er også ændret, fordi før i tiden, der kunne republikanerne sådan godt komme på kompromis og sådan samarbejde med modparten, som for eksempel demokraterne. Altså, man var nogle gange uenige, men man kunne godt samarbejde. Men Tea Party-kandidaterne vil ikke samarbejde. De vil ikke gå på kompromis. De står sådan fast, at de er ikke så villige til at samarbejde, som republikanerne var. Så der har de jo også ændret sådan retning. Så spørgsmålet er så, er det en god, underforstået rigtig vej for republikanerne? Altså at Tea Party'erne er kommet så meget mere ind i magt. Og det kommer jo an på, hvem man spørger. Fordi for nogle er det nok godt, og for mange andre så er det nok dårligt. Så ja. John.